Hej folkens! Velkommen til vores nye kanal. Ja, og den hedder Niklas Markus. Ja. Vi kunne ikke finde på noget andet. Nej. Vi tænkte i ret lang tid, men så fandt jeg på det. Nej. Ja. Og vi vil bare præsentere vores nye kanal, og det er sådan en kanal med, det bliver primært gameplay, Minecraft og livestreams og sådan noget. Ja. Jeg vil gerne præsentere mig selv. Ja, og han kommer her. Kom du bare videre. Hej, jeg hedder Markus. Jeg er 13 år gammel og kommer fra Sorø. Min yndlingssport, det er fodbold. Min yndlingsspiller, det er Cristiano Ronaldo. Jeg har faktisk også nogle andre yndlingshold. Det er Real Madrid, FC København og Chelsea. Der var den. Ja. Vil Niklas præsentere sig selv? Ja, jeg hedder Niklas, og jeg er 12 år gammel og kommer fra Sorø. Hvad griner du af? Ja. Hvad griner du af? Og min yndlingssport, det er badminton, og til daglig så spiller jeg badminton, og jeg går til gymnastik og hopper på trampolin hver dag. Næsten hver dag. Næsten. Meget tæt på. Ja. Husk det. Meget tæt på. Hej. Og jeg vil også lige sige, at jeg har allerede en anden kanal med en anden, og han hedder Jonathan, og vi hedder MiniGMB, altså Minecraft Game Boys. Ja. Så dem kan I også tjekke ud. Ja. Subscribe. Husk. Subscribe MiniGMB. Og comment. Og comment. Comment. Så. Ja, det hedder comment. Men det var det om mig. Det var det, jeg kunne sige om mig. Og vores kanal, den er bare sådan til. Vi skal bare have det sjovt. Og hygge os. Yeah. Hygge os. Ikke forkert ment. Vi skal bare have det sjovt. Ja, sjovt. Sjovt. Altså, sjovt. Sjovt. Nu tror jeg, de har fået spat af os. Måske lidt. Lidt. Meget. Lidt meget. Lidt meget. Og ja. Det var sådan set det. Ja. Så I kan bare tjekke os ud og subscribe, like og comment. Husk det. Men det var vel det. Ja, skal vi sige det? Ja. Men så vil vi bare sige bye bye folkens. Bye bye, folkens. Tryk du på kanalen.